Velkommen til Læsekronen Live, og velkommen til Torben Mathiasen, som jeg har inviteret i dag, fordi han er en virkelig dygtig forfatter, der skriver om et vigtigt emne, nemlig klima. Og jeg plejer at drille Torben lidt med nogle ting. Dels, han skriver om klima, og så har han kørt hele vejen fra Jylland for at snakke med os. Men han har sagt, at han har kombineret det med nogle andre forskellige ting, og så det er ikke kun det, han er her for i dag. Og derudover så kan vi også drille hinanden med, at jeg snakker utrolig meget og stiller lange spørgsmål. Og Torben? Jeg er jyde og snakker ikke så frygtelig meget. Så derfor har vi aftalt, at da jeg nu har et stort behov for at snakke, og I måske gerne vil høre noget andet end mit budskab, så læser vi lidt. Og derfor så starter jeg med den første bog, der hedder Mali, og nu er det jo faktisk helt forkert, for jeg sidder med den første udgave af den med en anden forside. Så kig ikke på den, kig på den forside, der står derovre, og så læser vi lidt. Og jeg kan sige, at vi starter et rigtig koldt sted, som er meget koldere end det Danmark, vi er i dag, fordi vi er hvor mange år frem i tiden? Cirka 30 år frem i tiden. Ja, i en realistisk fremtid. Selvom jeg ved godt, at der er nogen på bibliotekerne, der placerer dine bøger under sci-fi, så er det altså realistisk fiktion. Vinden tager til. Den bringer kulden med sig. Først kommer den snigende som en kølig brise, der bare reducerer temperaturen med nogle få grader, men snart vil den afkølede luft strømme ned over landskabet og gøre det til en lidelse at opholde sig udenfor. Perioderne med sol fra en frostklar himmel bliver efterhånden kortere og kortere. Den seneste uge har solen dog været fremme hver dag og sendt sine varmende stråler ned over det frosne landskab. Ikke at luften bliver væsentligt varmere af den grund, men i det mindste blæser det ikke, når solen er fremme. Når blæsten kommer, forvandler verden sig til et ugæstfrit sted, hvor de få levende væsener, der endnu holder ud, søger tilflugt indenfor i frostsprængte huse eller i huler, der allerede er dækket af is på indersiden efter flere år med hård frost. De fleste, der overlevede den første rigtig hårde vinter, har for længst givet op og søgt tilflugt sydpå, hvor solen stadig kan varme jorden op, og det endnu er muligt at dyrke spiselige og nærende afgrøder. Jeg forstår dem godt. Vi har kæmpet os gennem flere virkeligt modbydelige vintre, og den seneste havde nær slået os alle ihjel. Men at tage 2 børn på 11 og 15 år ud på en lang og farefuld flugt fra elementernes voldsomme rasen blandt tusinder af andre desperate overlevende, er ikke noget, man tager let på. Det kræver mod. Jeg ved ikke, om jeg tør udsætte min familie for det. Men når jeg nu kigger ud over det frosne hav og mærker kulden komme snigende, ved jeg heller ikke, om jeg tør blive. Jeg har fanget 2 sæler, som jeg læser på min slæde. Selvom vi ikke er mange tilbage, er vi alligevel for mange om budet. Sælerne bliver skræmt væk af mændene, der med spyd, harpuner, buer og armbryster forsøger at sikre familiens overlevelse lidt endnu. Skydevåben er forbudt. Det er ikke en vedtaget lov, men en uskreven regel, da et skud fra en riffel skræmmer dyrene og reducerer chancerne for kød til alle betragteligt. Min hund Mali betragter mig med sine store brune øjne. Hendes blåplettede tunge hænger let ud af munden, og hendes ånde danner dampskyer i luften, når hun trækker vejret. Det gør min egen også. Den danner små iskrystaller i mit skæg. Jeg fryser altid. Selv når det er godt vejr, fryser jeg. Jeg har ellers sælskinsskoene, sælskinshuen og sælskinsvanderne på, som min hustru lavede til mig af skindet fra en af de første sæler, jeg bragte med hjem. Jeg har 3 fleecetrøjer på og en stor sælskinsjakke udenover. Alligevel fryser jeg. Kulden går gennem marv og ben. Vinteren har sluppet sit tag, men selvom vi er et stykke inde i foråret og sommeren er på vej, er det stadig uendeligt koldt at opholde sig udenfor. Jeg sætter mig på hug og krammer Mali ind til mig. Jeg forsøger at suge lidt af hendes kropsvarme. Hendes pels er blød og luftig med en tæt underuld, der lader til at holde hende varmere end mine 4 lag tøj. Hun forsøger at slikke mig på kinden, men jeg vil ikke lade hende gøre det. Spyttet fryser til is med det samme og vil blot give mig frostbid. Mali er en eurasier, som har reddet mig mere end 1 gang i de her ubarmhjertige omgivelser. Hun er en tro følgesven og min allerbedste ven. Hun strejfer ikke, og det er jeg taknemmelig for. Jeg ville være konstant bekymret for, om der skete hende noget. Mali gør heller ikke af sælerne, og hun skræmmer dem ikke væk. Vagtsomt advarer hun mig i god tid, inden andre mennesker nærmer sig.
Hun putter sig ind til mig om natten for at holde os begge varme, og flere gange har hun endda sørget for at bringe mig sikkert tilbage, når jeg uforvarende bevæger mig væk fra sporet i det ensartede, snedækkede landskab. Mali er en ener, og hun er alt den mad værd, hun spiser, selvom det betyder en mund mere at mætte. Vi må hellere se at vende næsen tilbage, siger jeg og rejser mig op. Mali spidser ørerne og lover med sin store buskede hale, der krøller hen over ryggen i en flot bue. Jeg kalder hende Mali, fordi hendes rødbrune farve minder mig om farven på jorden i det frugtbare land i Afrika af samme navn, og jeg kunne ikke forestille mig et bedre navn til hende. Mali, der engang var en af verdens mest tørre ørkener, men som nu er blevet en tempereret klimazone, hvor landbruget blomstrer og maden er rigelig. Mali er en fjern drøm langt mod syd. Jeg har aldrig været der, og de billeder, jeg har set, stammer fra før denne del af verden blev nærmest ubeboelig. Jeg har ingen fornemmelse af, hvordan det er nu, hvor det er blevet endnu koldere. Jeg ved ikke engang, hvor langt sydpå isen har spredt sig. Radio og tv er for længst holdt op med at transmittere i de nordlige egne, og ingen rejser frivilligt fra syd mod nord og bringer nyt med sig. Alle, der er i stand til det, flygter fra nord mod syd. Ikke omvendt. Aldrig den anden vej. Torben, hvad er det, der er sket? Det klarer du for øvrigt meget godt. Ja, tak. Jamen, der er jo sket det, som nogle klimaforskere de frygter, som en af de værste klimahændelser, vi ser ind i, og det er, at Golfstrømmen den stopper. Hvis den går hen og går i stå, så får vi et dramatisk ændret klima. Der er ikke nogen, der rigtig ved, hvor hurtigt det går. Prognoserne siger, jamen der kan jo sagtens gå. Hvis den går i stå, så går det måske 30-40 år, før temperaturen den dykker. Men den dykker, og den dykker med i hvert fald 10 grader i gennemsnit. Ja. Og sker det, så får vi et klima, som ligner det, vi har oppe i den nordlige Alaska. Men der man ikke rigtig, det er jo ikke noget, man har oplevet før. Altså man har oplevet det for 1000 år siden, men det har vi ikke rigtig nogen målinger på. Og hvis det sker, og det sker hurtigere, end vi forventer, så kan vi klimatilpasse os. Og så er det lige pludselig, at så kan vi ikke dyrke jorden, vi kan ikke dyrke afgrøder, og vi kan faktisk ikke overleve i det klima, vi har her. Og det er den situation, som jeg har taget udgangspunkt i bogen, at så er vi nødt til hele Nordeuropa er nødt til at flygte mod syd. Ja. Og det er jo et skræmmende perspektiv. Ikke mindst fordi vi jo går og forsøger at klimatilpasse i øjeblikket med at lave en overgang til mere elopvarmning, og man ser på meget, hvad er det vi bruger til opvarmning. Hvad er det, der sker med al vores strøm? Så skal jeg lige forstå spørgsmålet helt rigtigt. Ja, fordi vi afskaffer brændeovnen for eksempel. Men dem, der har brændeovn, de er bedre rustet til den tid. Ja, det er det i hvert fald til den tid jo. Ja. Fordi til den tid, så er der jo ikke, så er der ikke strøm til at holde husene varme med, hvis vi bruger solceller, hvis vi bruger vindmøller, hvis vi bruger atomkraft, eller hvad det nu end er. Men frem til, at det her scenarie sker, der kan man jo sige, at brændeovnen er jo selvfølgelig ikke den mest optimale løsning. Så det er jo en situation, som er svær at forholde sig til, fordi vi kan lave nok så mange forskellige små tiltag, men hvis ikke vi gør det globalt set, så har det måske ikke den helt store betydning. Så vi skal jo kigge i hele verden, at alle skal ændres på den måde, vi agerer på. Og så er vi kommet i gang. Med bogserien. Du har foreløbig skrevet 3 romaner, og det er jo så den første, det er Mali, som jeg har læst lidt fra. Jeg må ikke vise forsiden, jo, den er forkert. men hvor vi er i Danmark, og bevæger os ned sydpå. Jeg kan godt, en lille spoiler-alarm, men jeg kan godt afsløre, at familien, som vi møder her, de tager chancen og bevæger sig ned mod syd. Og som det lige bliver indikeret, ved de ikke, hvad der venter, fordi der er jo ikke nogen elektronik, og der er ikke nogen transmission af radio, og alt er ligesom øde og forladt. Så det er en spændende rejse, men det er jo også en rejse, der starter for os som læsere ind i en virkelighed, som det er utrolig svært at forholde sig til. Og når man læser avisoverskrifter om klimadebatten,
og så kigger ud og siger, nå ja, men solen skinner måske lidt mere, eller det regner lidt mere, men herregud, hvor slemt kan det blive. Og der er det jo, at det du gør, det er, at du perspektiverer, og du beskriver i fiktionen, hvad det er, vi kan forvente. Jeg forsøger i hvert fald at gøre det på den måde, at læseren formår at sætte sig lidt ind i alle de her tørre tal og statistikker og advarsler, som klimaforskere de bliver ved med at komme med, og prøve at, som du siger, perspektivere det, så man får det lidt mere ind under huden, får en forståelse for, jamen, hvad vil der egentlig ske, og hvordan påvirker det de mennesker, det går ud over. Ja. Og samtlige bøger har jo egentlig forskellige temaer. Alle sammen har det overordnede klima som tema, men der er jo forskellige undertemaer, hvor Mali som den første handler meget om det med at være flygtning. Ja, og det kommer lidt af den flygtningekrise, der også var i 2015, fordi vi kan jo godt afsløre, at der var noget inspiration fra virkeligheden, da du begyndte at skrive på det her. Ja, og det var faktisk flygtningekrisen i 2015, og faktisk det, der inspirerede til, at jeg ville gå i gang med at skrive den her bog. Ja. Og det gjorde jeg, fordi vi så alle de flygtninge, der kom fra Syrien og kom herop, og alle de politikere, som nærmest stod i kø for at omdefinere begrebet flygtning og sige, at alle de her, der flygtede fra krigen, de var slet ikke flygtninge, de var migranter, fordi... Bekvemmelighedsflygtninge. Bekvemmelighedsflygtninge var det også noget af det, de blev kaldt, ja. Og det synes jeg egentlig var lidt ulækkert, fordi selvfølgelig er de flygtninge, der er jo ikke nogen, der flygter fra deres land for sjov. Nej. Og det kunne jeg egentlig godt skrive eller tænke mig at skrive en bog om. Men jeg havde egentlig heller ikke lyst til at skrive en bog, der handlede om krig, og Nej. I hvert fald ikke en krig, der startede i Danmark, fordi hvis jeg skulle skrive en bog om det her, så skulle det være os selv, hvis det var os selv, det gik ud over. Ja, og det er jo den der tanke, hvad vil vi gøre, hvis vi skulle gå den anden vej? Hvordan ville Limon blive modtaget? Ja. Og det beskriver du meget grundigt i Mali, og det er ikke fordi, jeg skal gå hele vejen. Men jeg vil lige læse lidt fra noget af det, de møder undervejs sydpå. Hvis vi før havde følt os alene i en forladt verden af frost og kulde, så er det intet imod den fornemmelse, der møder os, mens vi går langs med de mennesketomme gader i Hamburg. Millionbyen, der engang var i besiddelse af Europas tredje største industrihavn, ligger fuldstændig øde hen. Da vi endnu engang befinder os på en af de mere end 2.000 broer, der krydser Elbens mange forgreninger inde i byens centrum, lader jeg øjnene vandre langs med kanalens bredder, som jeg har gjort det så mange gange før. Resultatet er det samme. Isen, der vinteren igennem har dækket kanalerne i tykt lag, er kun lige smeltet fri i en smal stribe langs flodbredden. Når dønningerne fra havet længere ude bevæger sig op gennem kanalsystemet, skvulper vandet sagte i den frie åbning. Den er endnu ikke stor nok til, at sælerne kan komme op igennem, hvorfor kanalen synes blottet for alt liv. Jeg forestiller mig dog, at det må vrimle med fisk under isen, og jeg får en ubeskrivelig lyst til at stoppe op og forsøge at finde en åbning stor nok til, at vi kan kaste en snøre ud. Jeg har ikke smagt fisk i årevis. I mine tanker drømmer jeg om at variere den ensformige kost bestående af tørret, sejt sælkød med friskfanget stegt fisk, der smelter på tungen. Måske skulle jeg prøve fiskelykken af her til aften, inden vi falder til ro for natten. Bagefter begynder jeg at overveje, hvordan vi eventuelt skal bære os ad med at fange fisk dybt nede under isen uden fiskeudstyr. Derhjemme fiskede vi ikke, da fiskeriet ikke ville kunne indbringe føde nok set i forhold til den tid, vi skulle bruge på det. Men nu, mens vi er undervejs, er der ikke noget forgjort i at forsøge at supplere den ensformige føde, så længe det ikke skaber yderligere forsinkelser for os. Til trods for, at vi har været totalt afskåret fra omverdenen i en årrække, er der alligevel noget underligt futuristisk ved at blive konfronteret af den larmende stilhed i en tidligere millionby. Indbyggerne er for længst drevet på flugt. Som en spøgelsesby omfavner den os, fuld af tomme bygninger og efterladte køretøjer, samt hundredvis af alléer, der viser tydelige tegn på, at indbyggerne har været desperate i deres søgen efter noget brandbart. Selvom Hamburg med mere end 250.000 træer i bybilledet altid har været kendetegnet som en grøn storby, så har træerne på ingen måde ydet tilstrækkeligt med varme til byens knap 2 millioner indbyggere, da frosten for alvor satte ind. Af de mange træer står der nu kun de afskårne stumper tilbage. Her og der har nogen forsøgt at grave rødderne op for også at brænde dem, men jeg forestiller mig, at deres anstrengelser har været nytteløse. Den frosne jord lader sig ingenting fravriste. Byens indbyggere må have været tvunget på flugt allerede for flere år siden.
Det slår mig pludselig temmelig hårdt, hvor mange millioner mennesker, der må have vandret den samme rute som os gennem de senere år. Alle med det samme endemål. Menneskevandringerne må have været enorme. Hamburg, Bremen, Hannover, Düsseldorf, Køln, Dortmund, Bielefeld, Münster, Bonn. Alle har de vandret ruten før os. For ikke at tale om alle danskerne. 30 millioner mennesker, mindst. Hvor mange har man overlevet? Hvor mange ligger døde langs med ruten, overmandet af anstrengelserne, af sulten, af kulden? Jeg stiger op på bygningerne, der rejser sig både 10 og 15 etager over mit hoved. Hvor mange mennesker ligger mon døde og forfrosne tilbage i de mange forladte lejligheder rundt omkring os? Jeg gyser ved tanken, og pludselig føles det, som om der bliver holdt øje med os fra de skjulte. Jeg føler mig underligt overvåget, men alt ligger øde hen. Det er sådan helt apokalyptisk, og egentlig ikke så rart. Jeg har næsten lyst til at sige, at vi skal have noget, der er lidt varmere. Ja. Og det kommer vi jo også. Det kommer vi også, ja. Og det er den næste bog, 3 grader Celsius, som udspiller sig ned i Centralafrika og i Nordafrika, hvor militante islamister, de har fået overtaget. Og det er en af de her scenarier, som FN taler meget ind i klimakrisen, at jo flere folk, som bliver fordrevet fra deres hjem som flygtning, enten på grund af tørke eller på grund af oversvømmelser, mangel på rent drikkevand, mangel på fødevarer, konflikter, fordi der er for lidt plads. De bliver fordrevet, de bliver desperate for at overleve, og hvis ikke der er nogen, der står klar til at yde dem noget nødhjælp, jamen så tyrer de til dem, som rækker hånden ud i sidste ende. Ja. Og nu har vi jo alle sammen set, hvordan Donald Trump, han her for ganske nylig har trukket USAID tilbage, og allerede nu ser man konsekvenserne af det, at mange folk sulter ned i Afrika. Ja. Og det er også det, der kommer til at ske med klimakrisen. På et eller andet tidspunkt, så begynder de at ty til, jamen dem, der kan fodre dem, dem, der kan hjælpe dem, jamen så begynder man at støtte op om dem i stedet for. Ja, og så er man nem at væve for ekstremister. Fordi det, der sker, når vi fik det for koldt, nu tager vi ned i varmen. Og jeg kan godt sige, at vi er jo ikke isoleret, og det er det der, de kan læses uafhængigt af hinanden, de her bøger. Ja. Men vi lever jo isoleret i starten her, men de kommer jo ned til et sted, hvor der er flere mennesker i en flygtningelejr. Yes. Og så ser vi her et helt andet sted i verden. Det er lidt ligesom at læse en tegneserie, imens et andet sted. Der sker der noget. Og det, der blandt andet sker, det er jo noget med ekstrem tørke og oversvømmelser. Ja. Så altså faktisk, så starter 3 grader Celsius jo nogle år før det, der sker i Mali. Mm. Hvor man følger begivenhedernes gang, mens den globale opvarmning, den eskalerer. Ja. Og hvilke konsekvenser det har for en stammepige, nu er den stammepige Bintu, vi følger, og andre konsekvenser for Mohammed oppe i Algeriet. Ja. Og hvordan alt det her, det så påvirker dem i en retning, hvor på et tidspunkt så får muslimerne overtaget, og hvordan de rent faktisk lykkes med at værge de her medlemmer. Ja. Og der har vi fundet et tekststykke, som vi lige læser, og nu er det varmt. Det kan man også godt mærke, vi sidder her i lamperne skær. Han får øje på mig straks efter, at bønnen er overstået. Jeg sidder i skyggen under et af de store palmetræer ude foran og venter. Hun er så hurtigt over ved mig, at det ser ud til, at hun svæver hen over pladsen. Hendes sortklædte krop tårner sig op foran mig og blokerer for solens stråler. Hun når imidlertid hverken at anklage mig for at have misset bønnen, eller at give mig endnu en lussing for selv samme forseelse. For i samme øjeblik, hun skal til at åbne munden, afbrydes hun alarmen fra 5 sandfarvede pickup trucks, der i høj fart kører ind på pladsen og tvinger menneskemængden til at sprede sig til alle sider. Støvet rejser sig fra dækkene i store skyer, så man hverken kan se ansigterne på bilernes chauffører eller de mange personer oppe på bilernes åbne lade. Først da bilerne er bragt helt til standsning og størstedelen af støvet har lagt sig, blev jeg i stand til at skelne de turbanklædte mænd, der alle bærer sort eller rødternede tørklæder rundt om ansigterne. Alle mændene bærer gevær i en rem skråt hen over brystet. Samia vender sig væk fra mig.
Hvad i profetens navn foregår der, mumler hun så lavt, at jeg med al sandsynlighed er den eneste, der hører hende. Jeg rejser mig og går et skridt frem, så jeg bedre kan se. Samia borer sine stålfingre ned i mine skuldre. Bliv her, Mohammed. De mænd er farlige. Mændene på bilerne begynder at læsse kasser med kartofler og løg og tomater ned på jorden, samt store hessiansække med mel. En mand rejser sig op på ladet af den forreste bil. Han fjerner tørklædet fra sit ansigt og skuer ud over forsamlingen. Et stort sort skæg pryder hans hage og kinder. Næsten alle i byen er til stede. De mumler indbyrdes med en summe, der hæver sig op over pladsen, men da manden begynder at tale, falder byen øjeblikkeligt til ro. Hans stemme er høj og tydelig. Profeten Muhammed sagde, at den, der spiser sig mæt, mens hans nabo sulter, er en ikke-troende. Manden holder en kort pause og betragter os indgående, inden han fortsætter. Vi er Jund al-Khalifa, vi er kalifatets soldater. Allah kalder til jihad, og vi har samlet nogle af hans allerypperste krigere. Vestens undertrykkelse af verdens muslimer har stået på alt for længe. Den må og skal bringes til ophør nu. Profeten Muhammed har længe bedt os om et islamistisk kalifat til ære for vores skaber, hvor alle muslimer kan leve trygt og godt under Allahs nåde. Det er på tide, at vi lever op til den forpligtelse. Manden peger på kasserne på jorden. Allah kalder til jihad, og som belønning bringer han jer noget at spise. Slut jer til os, og I skal aldrig mere sulte. Jeg stiger fascineret på manden, der påstår, at han er en af selveste Allahs hellige krigere. Den vestlige verden, med Frankrig og USA i spidsen, har i årevis taget for sig af Algeries rigdomme, men nu hvor olien ikke længere har deres interesse, har de efterladt vores land i ruin. De er ligeglade med os. De er ligeglade med, at de sulter. Manden peger ud over os alle. Hans stemme stiger i takt med, at han får talt sig varm. De er ligeglade med, at jeres børn ingen fremtid har. Vi er ikke ligeglade. Vi går i krig for jer og for alle andre sunni-muslimer i verden. Der er ingen islam uden jihad, og Allah byder os at eliminere alle vores fjender. Jeg lytter opslugt. Mandens ord er underligt besnærende. Jeg kan jo tydeligt se, at den by, som min bedstefar beskrev, ikke er den samme som den by, jeg er født og opvokset i. Og hvem andre end de rige udlændinge er at bebrejde for det? De har jo netop forladt os, da de ikke længere havde brug for os, og ikke længere ville have hverken vores olie eller vores gas. Manden på ladet stikker hånden ned i en lærredsæk og trækker et afskåret hoved frem, som han holder op i håret. Blodet drypper stadig fra det. Samia og flere andre gisper med tilbageholdt åndedrag. Manden fortsætter sin tale. Dette er den sidste af de tilbageværende undertrykkere fra In Amenas gasværk, råber han. Vi vil ikke længere have dem i vores land. Hjælp os med at befri det fra de vantro djævle. Det er jeres hellige pligt. Manden springer ned på jorden og går en runde foran os, imens han kigger os dybt ind i øjnene, en efter en. Da han når frem til mig, forsøger Samia at træde beskyttende ind foran mig, men manden skubber hende til side og betragter mig indgående. Jeg kan ikke forklare, hvad det skyldes, men jeg føler allerede et nært fællesskab med denne mand, som tilsyneladende kæmper Guds kamp, og som har så meget med til overs, at han er villig til at dele ud af den. Manden får øje på mit bedetæppe, som jeg stadig holder fastklemt under min arm. Hvad med dig, min unge ven? Slut dig til os og hjælp os med svært jihad i Allahs navn. Slut dig til et voksende fællesskab, som sikrer dig din plads i paradis. Mandens stemme er indbydende. Måske er dette min udvej. Væk fra Samias klør. Hvad har jeg at tabe? Jeg har allerede mistet min familie. Det eneste, jeg havde i denne verden. Og hvis jeg fortryder, har jeg stadig pengene og kan bare forlade dem igen. Ideen synes slet ikke dumt. Impulsivt træder jeg ud af Samias skygge og nikker samtykkende. Manden smiler varmt. Han griber min ene hånd og rækker den op over mit hoved. Jihadisterne brøler samstemmende. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Stemningen er så opløftende, at jeg knap hører Samia bønfalde mig om at blive. Uden at se mig tilbage, løber jeg frem til bagenden på den nærmeste bil, den, som manden stod på lige før. Stærke mænd rækker ud og hjælper mig op. Samias stemme når frem til mig igennem al støjen. Hun kalder mit navn igen og igen, men jeg ignorerer hende. Undgår øjenkontakten. Pludselig lyder en anden velkendt stemme. En, som jeg imidlertid ikke kan ignorere. Khalils stemme. Muhammed. Han er trådt ud af cirklen. Hvad laver du, mimer han med læberne. Jeg vinker ham nærmere. Tag med mig, siger jeg, da han kommer inden for høreafstand. Der er alligevel ikke noget for os her. Men hvad med min familie? Jeg kan da ikke bare forlade dem. Hvorfor ikke? Du siger jo selv, at din far ikke kan skaffe mad nok til jer alle.
Du gør dem faktisk en tjeneste ved at tage væk. Khalil kigger bekymret på mig, men der skal alligevel ikke meget overtagelse til, før han også springer op på ladet. Jihadisterne jubler henrygt. Hvis de har så meget mad, at de kan dele ud af den, kan det jo ikke være helt skidt, siger han, og udstøder en kort, nervøs latter. Snart følger et dusin andre drenge efter os. De springer op på ladet af bilerne til stor jubel fra jihadisterne og indtrængende appeller om at blive fra deres forældre. Vi forlader byen, og ingen kan gøre noget ved det. Ingen af os ved, hvad det indebærer at være en af Allahs hellige krigere, men det er vi på vej til at finde ud af. Så kom han afsted. Og forhistorien med Mohammed, det er, at han er en 13-årig dreng, som lige har mistet begge sine forældre. Hans mor til sygdom, og hans far er forsvundet, har taget en opgave, som han ikke rigtig vil fortælle drengen, hvad er. Men han har fået så mange penge for det, at han har givet sin dreng en stor bundt sedler med formaning om, at det er nok til, at han kan klare sig i et års tid, og så derfra, så må han så finde ud af, hvad han skal gøre for at overleve. Ja, og Samia er tanten, som han er bange for. Ja. Så den her dreng er en kærlig dreng, som er utrolig glad for sin mor, for sin familie i det hele taget. Og det jeg rigtig gerne vil her, det er, at jeg vil gerne forsøge at vise, hvordan en helt almindelig dreng, som faktisk er en sød, kærligt menneske, kan udvikle sig til at blive en hardcore jihadist. Ja. Og det er det, der sker. Og det er det, der sker. Rundt omkring, og som når vi så sidder heroppe, kan se på det og moralisere over og synes, at det er også for dårligt, og nogen må gøre noget, og det er også dem, der er noget galt med, og vi kan grave en masse grøfter og sidde og smide en masse mudder, men det hele hænger jo sammen. Ja. Og det, nu talte vi lidt om det der før med brændeovne, og vi klimatilpasser, og det gør vi jo. Fordi vi går over til vindenergi og solenergi, og så skal vi ikke bruge det, vi har hentet i de lande før. Altså vi gør jo det, at vi fjerner jo behov for olie, vi fjerner behov for gas, vi fjerner de her landes indtægtskilde. Ja. Uden at sætte noget andet i stedet. Uden at sætte noget andet i stedet. Og problemet er jo, at de her lande har ikke selv været særlig gode til at finde andre indtægtskilder end lige netop den naturlige rigdom, de besidder. Og det er jo mange af dem, det er jo i verdens brandpunkter nede i Mellemøsten. Ja. Så hvis vi lige pludselig ikke har behov for alt deres olie, alt deres gas mere, jamen så har de et stort problem, fordi så går de simpelthen fallit. Ja. Og de har jo, kan man sige, de har ikke den teknologi, og de har ikke adgang til den viden og uddannelse og sådan noget, så de finder det ikke nedefra på samme måde, som hvis vi kom, og nu siger vi, men altså, hvis alle dem, der nu har forladt dem, kommer og hjælper dem med at finde en anden form for levebrød. Ja, altså i princippet, så kunne de jo godt, fordi de har jo en masse penge forbundet med det, i hvert fald Saudi-Arabien, og nogle af landene Katar har jo mange millioner i olien, men der er også lande, netop som Algeriet, hvor teknologien, de anvender, er så ringe, og hvor diktator, nu er det ikke diktator der, men hvor ledelsen i landet måske bruger al økonomien på forkerte måder. Ja. Ikke bruger den til at videreudvikle samfundet. Nej, men bare bruger den på luksus til overklassen. Og det er det, vi ser dernede. Ja. Og derfor er det ikke helt urealistisk scenarie, det med, at hvis vi stopper med at bruge al deres eksportvarer, at de går fallit. Og når klimaforandringer så samtidig sikrer, eller sørger for, at deres afgrøder, de heller ikke kan gro længere, jamen så har de ikke ret meget tilbage. Ja. Og så er de nemmere at væve. Ja. Og det er det, man ser her. Altså nu er vi jo halvvejs inde i den time, vi har sat af, og jeg kan godt se, at folk de sidder helt ulykkeligt. Og jeg kan godt afsløre, at da jeg gik i gang, første gang du skrev til mig med den første bog, så gik jeg i gang, og så tænkte jeg bare, jeg kan næsten ikke. Fordi der er så meget, du nævnte selv Trump, der sker så meget i verden, der er så meget, som er voldsomt. Jeg vil sige, det er jo ikke fordi, jeg vil afholde folk fra at få lyst til at læse, fordi det er jo sindssygt vigtigt at læse om det her, og det er den her perspektivering, der skal til. Men min største anke, og nu laver jeg sådan en lille hurtig bro til bog nummer 3, fordi min største anke, det var, at i alt det her, der er én ting, der mangler, og det er musikken.
Så det var jeg lidt efter derfor. Og derfor så vil jeg gå direkte til den her, som er bog 3 i Jordens klimaramte, som hedder Gaia, himmelfloden. Og den starter faktisk med en lille hilsen fra jorden, Gaia. Den springer vi over. Og så går vi direkte til kapitel 1. Og den her, den er, vil jeg bare lige sige, lidt mere munter. Det er lidt mere, der er lidt kærlighed med. Det kan jeg jo godt lide. Det er der også i 3 grader Celsius. Ja, men det... Kapitel 1. Musikken eksisterer udelukkende inde i hans hoved. Den samme melodi om og om igen, siden han var en lille dreng. Dansen flyder ud af hans fødder i en næsten poetisk vals, der får ham til at svæve let hen over det knastørre, sodsværtede græs, som rører han knap nok ved jorden. Han har bare tær. Ser man nøje efter, kan man enkelte steder ane den hvide hud inde under alt snavset, der strækker sig halvvejs op af de stankelbens tynde underben. Støvet vivler som små brune skyer op omkring de flittige fødder, mens han svinger sin imaginære dansepartner rundt og rundt og rundt, til man skulle synes, at mindst en af dem måtte bukke under for varmen. På begge sider af den smalle stribe visne græs, der udgør Josés dansegulv, bevæger trafikken sig kaotisk i 4 spor. Biler i tusindtal kører forbi hver eneste dag, i sneglefart, kofanger mod kofanger. Endnu flere af de små 125 kubik motorcykler. De suser ind og ud mellem bilkøerne i en lind strøm, der kun afbrydes, når en bilist uden varsel beslutter sig for at skifte vejbane, hvilket sker bemærkelsesværdigt mange gange oftere, end man skulle synes muligt, trafikkens tæthed taget i betragtning. Hullet bilisten efterlader bliver øjeblikkeligt fyldt op af en bagvedkørende bil, eller af undvigende motorcyklister, der nægter at bremse ned eller holde stille. Mange kører rundt med hornet i bund, som om det skulle hjælpe med at få trafikken til at glide lettere. En motorcyklist sparker sidespejlet af en i forvejen skræmmet SUV, fordi den skifter kørebane uden at se sig for. Motorcyklen sænker bagefter farten, ikke fordi han vil skændes med bilisten, men fordi han vil tvinge sit køretøj ind i et ikke eksisterende mellemrum mellem 2 andre biler og fortsætte videre på den anden side. Hvad den manøvre helt præcis skulle gøre godt for, ved kun han selv. Manden i SUV'en ruller vinduet ned, stikker en truende næve ud og råber efter ham, men motorcyklisten er allerede for langt væk til at høre ham. En anden motorcyklist reagerer til gengæld for langsomt, hamrer ind i bilistens hånd med sin ene skulder, slår et sving med forhjulet, og så forsvinder også han i den tætte trafik. Sao Paulos myldretidstrafik stopper aldrig, time efter time, fra før solen står op, og til længe efter den er gået ned, alle ugens dage, hele året rundt. Kun få bilister har nærvær nok til at påskynde den unge mands dans lige uden for de hermetisk oprullede vinduer. De fleste vil være tilbøjelige til at drage forhastede konklusioner og fejlagtigt tro, at der er tale om endnu et crackhoved fra gaden. De vil skynde sig at tjekke, at bildørene er låste, sådan som de bør være, når man kører gennem byens gader. Måske vil de endda vælge at skifte vognbane væk fra den unge mand og til stor fare for de allesteds nærværende motorcyklister. De, der kender José, ved imidlertid, at han aldrig kunne finde på at ryge crack eller røve de forbikørende. Ikke efter at have oplevet på nær hånd den skade stoffet har forvoldt på hans egen storebror. Carlos havde ledt efter opmuntring. Noget, der kunne få livet på gaden til at synes bare en mikroskopisk smule mindre deprimerende. Som kunne løfte humøret ud af rendestenen og gøre livet værd at leve, om det så bare var 10 minutter ad gangen. Selvom flere end 50.000 crack-afhængige rundt omkring i Sao Paulos gader vidnede om dens manglende evne til at gøre lige netop det, var Carlos alligevel blevet fristet af de muligheder, stoffet tilbød. For sølle 5 Rise var det muligt bare for et øjeblik at glemme den overfyldte motorvejstunnel nær den stinkende flod Rio Tiete, hvori han dengang boede sammen med sin mor, far og José. Carlos havde været overbevist om, at han var en af de få, der kunne styre sit forbrug af det stærkt vanedannende krystaller, men da cracken først flyttede ind, flyttede Carlos snart efter ud. I stedet er han nu at finde i den langt mere deprimerende bydel, populært kaldet Cracolandia. Der foregår handel og brug af de forbudte stoffer frit og ude i det åbne, og både politi og politikere har for længst opgivet at gøre noget ved problemet. José nær absolut intet ønske om at ende som sin bror, der bruger stort set alle døgnets vågne timer på at finde ud af, hvordan han skal få råd til sit næste fix. Derfor ryger José ikke crack. Men det er heller ikke nødvendigt, for José har dansen. Når rytmen først tager over, begynder tankerne helt automatisk at vandre.
De bringer ham højt op over byens tage, langt uden for bygrænsen, og helt op nordpå til de mægtige regnskove, hvor livet er frit og lykkeligt, og dagene fulde af musik og dans. Drømmen er at forlade São Paulos beskidte gader og flytte ud i skoven, hvor han vil bo sammen med de indfødte. Så er vi lige taget til en anden del af verden. Og vi møder José og hans familie, Ja. og de lever i den vildeste fattigdom. De lever i den vildeste fattigdom på São Paulos gader, hvor man bor i papkasser under motorvejsbroer, og nærmest ikke har til dagen og vejen. Ja. Og dem er der desværre rigtig mange mennesker af. Ja. Ikke bare i Brasilien, men i hele verden. Nu tager vi udgangspunkt i Brasilien. Ja. Og hele min bogserie hedder Jordens Klimaramte. Ja. Fordi jeg forsøger at skabe et billede af, hvem er det, der bliver de virkelige ofre her. Fordi de største ofre, med mindre golf sammen går i stå, vil ikke være os på den korte bane. Nej. Det vil være dem, som faktisk forbruger mindst. Ja. Og i São Paulo vil det i den grad være den fattige del af befolkningen. Og det er jo det, du gør her, fordi vi får jo lov at lære de her mennesker at kende, og det gør sig jo faktisk gældende. Altså, den første bog, der kender vi dem lidt godt, for det er så nogen som dig og mig, der flygter fra Danmark. Men i 3 grader Celsius, der er det jo nogen fra en kultur, som vi måske ikke vil møde. Det kan godt være, at vi har mødt nogle flygtninge, der er kommet til Danmark, og kan lære dem at kende. Men der er de allerede en lille bitte smule sådan akklimatiseret og landet i Danmark, og vi møder dem der. Men her i 3 grader Celsius møder vi dem der, hvor de er, og hvor krisen opstår, og allerstørst, og armod og desperation får dem til at gøre noget. Og det er jo ren overlevelse. Og det samme gør vi her med José, og jeg ved ikke, om det er musikken, der gør det. Men jeg har allerede forelsket mig lidt i den her dreng, der bare danser sig væk fra det hele, selvom han er i et kaos, hvor det ikke skulle kunne lade sig gøre. Det er jo hans måde at flygte på. Det er hans måde at gå ind i sig selv på, og simpelthen al den her forfærdelighed, som er omkring ham, at nogen har fantasien, fortæller historier, andre som ham danser. Ja, og så har han sin mor, som måske også er noget præget af det i den der monotone verden, hvor alt, hvad hun ejer, er i nogle plastikposer. Ja. Og de bor under en motorvejstunnel. Og hver dag, så sorterer hun sine ting i plastikposerne. Ja. Tager det hele ud og lægger det hele sammen igen. Og det har sådan en karakter af noget vanvid. Men det er jo bare, fordi hun er i den situation, for det viser sig jo. Hun forstår, eller formår, eller forsøger at skabe struktur i sin hverdag. Ja, i det kaos, hun lever i, så forsøger hun faktisk at bygge et hjem og drage omsorg for sine 2 sønner i det, der er umuligt. Og det er jo en monoton hverdag, hvor det går sådan, men nu begynder der at ske noget, fordi vi har jo, den hedder Gaia Himmelfloden. Og Himmelfloden er, kan du prøve at beskrive lidt kort, hvad er det for en mekanisme, vi har fat i med Himmelfloden? Jo, men altså Himmelfloden er jo de her atmosfæriske floder, som man kalder det, som sørger for at flytte regnmængder fra et sted på jorden til et andet. Og i Brasilien, der har vi hele Amazon-regnskoven, som er i stand til at skabe sine egne vejrsystemer. Og den er utrolig vigtig, ikke bare for hele verden, fordi den absorberer CO2, men den er utrolig vigtig for hele Sydamerika, fordi alt det her fugt, som den skyder op i luften, det blæser ud over hele landet og falder i form af regn. Ja. Det falder i form af regn ned i de store floder på jorden, som så er derfra man henter vandet og drikker. Så den atmosfæriske flod er lige så vigtig som den der på jorden. Ja. Og hvis den tørrer ud, så tørrer den på jorden også ud. Og hvordan er det, vi er ved at udtørre den? Man bliver helt åndeløs, man tænker, nej. Jamen, det sker jo på rigtig mange fronter, at Amazon-regnskoven, dels så er vi jo i fuld gang med at fælde den, og der er sat rigtig mange foranstaltninger op, for at man ikke fælder regnskoven. Men ikke desto mindre, så sker det jo fortsat i kæmpe stor stil, og vi har lige haft en præsident, Jair Bolsonaro i Brasilien, som i den grad eskalerede alt, hvad der hed træfældning i skoven. Han er i den grad i bøndernes magt, fordi det er dem, der er de rige, det er dem, der støtter politisk, det er dem, som har fået ham til magten.
Og når de har brug for mere landbrugsjord, jamen, så har de brug for at fælde noget skov. Ja. Og det har man gjort, og man har set igennem fingre med, at man har sat ild til skoven, og bare hvor ilden egentlig har bredt sig ukontrollabelt. Og det gør jo så, at skoven den forsvinder lige så stille og roligt. Det er den ene ting. Derudover så har han også været rigtig god til at se igennem fingre med illegal minedrift. Ja. I regnskoven findes der rigtig mange guldminer, illegale, hvor der er ikke noget kontrol, så man forurener i ekstrem grader. Og så samtidig så den globale opvarmning, den er jo så på den anden front ved at være nå et niveau, hvor fotosyntesen ved bladhænget, eller bladene, det tør ud. Det kan simpelthen ikke overleve, fordi det er for varmt. Ja. Og når de tørrer ud, så visner bladene, og så kommer solens stråler ned til jorden, og så fordamper fugtigheden dernede. Og så lige pludselig så kommer den der cyklus med, at så begynder skoven lige så stille og roligt at omdannes til savanne i stedet for. Ja. Og på et tidspunkt så når vi til et sted, hvor den ikke er i stand til at regenerere sig selv længere. Og der er vi på vej hen. Og det er der, vi er på vej hen. Ja. Det er en af de her vendepunkter, som forskerne peger på, kan ske allerede inden for de næste 15 år. Ja. Så jeg prøver lige at perspektivere med et lille tekststykke af, hvad det er, der sker inde i byen, når floden den løber tør. Fordi i modsætning til os andre, vi kan jo bare åbne vandhanen derhjemme. Ja. Men det kan man jo altså ikke, hvis man bor på gaden. Så hvis man skal have vand, så skal man et sted hen og hente det. Ja. Køen foran vandhanerne er blevet længere. Folk taler om det, mens de venter. Brokker sig over al den tid, de spilder. Det går ud over muligheden for at tjene penge og skaffe mad. Dem med fast arbejde frygter at blive afskediget, men de fleste er naturligvis klar over, at uden vand er situationen håbløs. Det kræver tålmodighed. Selvom man har været tidligt oppe, er der altid nogen, der har været endnu tidligere oppe. En mand dejser om i varmen. Han skal bruge hjælp, ellers dør han. Han vil tørre ud under solen som en anden papaya. Han må ind i skyggen. Middagssolen er dræbende. Alligevel tøver folk. Ingen har lyst til at opgive sin plads i køen. José ser sig omkring. Tæller, hvor mange der stadig er foran ham. Han vender sig mod kvinden bag sig. Hun ser træt ud. Dråber af sved sidder tæt som små perler på hendes pande. Vokser så større og større, indtil de løber. Hun tør dem væk med en flosset klud. Hold lige min plads, siger José, og forsøger at skabe øjenkontakt med kvinden. Men hun undviger hans blik. Hun tørrer sig over panden en gang mere, selvom hun lige har gjort det. Der er ikke meget, der tyder på, at hun er interesseret i at hjælpe hverken José eller manden på jorden. Så må det være sådan, tænker José vredt. Manden kan ikke bare ligge der. Han forlader sin plads i køen og tager fat under mandens armhuler. Begynder at trække ham ind i skyggen. Han er tung. En ung dame kommer ham til undsætning. Kroppen er slap, ligesom Josés fars altid er det, når han skal bukseres fuld hjem. Ved fælles hjælp får de manden ind under halvtaget. Han falder sammen på asfalten. Han har brug for vand, siger den unge dame. Hun er lidt ældre end José, sidst i 20'erne. Hun går over for at tale med den person, der står forrest i køen. Det lykkes hende at få lov til at fylde sin flaske en fjerdedel, før hun blidt, men bestemt bliver skubbet væk igen. Hun kommer tilbage og begynder forsigtigt at hælde vand ind i mandens mund. Men det går for stærkt. Han kan ikke følge med. Han hoster og sprutter ud over sig selv. Langsommere, formaner José, mens han betragter de våde pletter brede sig på mandens t-shirt. Ingen kan huske, at vand før har været en mangelvare. I hvert fald ingen, som José kender. De sidste 20 år er vandet altid kommet tilbage, inden det gik så galt. Derfor er de fleste også stadig af den overbevisning, at situationen nok skal løse sig af sig selv. Han havde egentlig forventet flere optøjer, mere panik i kølvandet på, at realiteterne så småt begynder at gå op for den bredere del af befolkningen. Men indtil videre forholder de sig stadig afventende. Så længe vandet løber i hanerne, er der håb, uanset hvor langsomt det så end drypper. Men det vender snart, for der er stadig ikke en eneste sky på himlen. Den lyseblå farve strækker sig uforstyrret fra horisont til horisont. Da manden så småt er ved at komme til hægterne, går José tilbage til sin plads i køen. Damen vil ikke lade ham ind igen. Du må vente, ligesom alle os andre, siger hun afvisende, som om hun aldrig før har set ham. Han overgår ikke at diskutere med hende, så han stiller sig om bagerst i køen. Varmen har trukket alt den sidste rest energi ud af ham. 5 liter,
Så stor en dunk har man lov til at fylde. José betragter de tomme plastdunke i folks hænder. Der vil selvfølgelig altid være nogen, der kommer anstigende med mere end en dunk under armen, men så bliver vedkommende afvist. Der skal være nok til alle. Situationen er håbløs. Og det er den. Og det er den. Og i butikkerne kan man heller ikke købe flaskevand, hvis der var nogen, der lige tænkte, at det var en løsning. Det kan man faktisk ikke. Nej. Og det er jo fordi, at vand det i Brasilien, og det sjove er jo, at Brasilien er jo et af de lande i hele verden med største ferskvandsressourcer i dag. Ja. Men ikke desto mindre, så opstod der en situation i 2014-15, hvor São Paulo var faretruende tæt på at løbe tør for vand. Ja. Der var 10% tilbage i deres vandreservoir, og Nationalgarden var blevet bedt om at stå klar til at slå ned på optøjer. Ja. Og det er jo desværre det, som sandsynligvis vil ske på et eller andet tidspunkt. Og i bogen, der sker det jo. I bogen, der sker det. Og vores søde ven, José, han flygter jo ud af byen. Eller det vil sige, han får sig et job. Han ser en jobmulighed. Han er jo heldig. Han får netop et jobtilbud fra en plantageejer op i Amazonskoven, som har, udover de driver kvægfarme deroppe, så har de også passionsfrugtplantager. Ja. Hvad de så ikke har deroppe, det er bier. De er jo selvfølgelig efterhånden uddøde på grund af alle de her giftstoffer, man bruger i landbruget, og som Brasilien igen, Bolsonaro har været rigtig god til at frigive. Og derfor skal de bruge folk til kunstig bestøvning. Og sådan en lille danser. Sådan en lille let danser som ham er jo perfekt til det. Ja, så han går med en lille pensel og bestøver papayafrugterne. Ja. Eller blot. Og deroppe, der møder han jo så også en Greenpeace-aktivist, som også har ladet sig værge, fordi hun gerne vil afsløre, at der foregår korruption deroppe, og der foregår nogle ting, som måske ikke er så hensigtsmæssige. Ja, og hun er sød. Der. Ja, så han kommer derop, og så er det jo, du giver et billede af, hvad det er for en korruption, og hvordan det er, det fungerer. Sådan det der politiske spil bagved, og man får et indblik i. Altså, der er jo landbrug, de har jo et stort ønske om hele tiden at blive ved med at poste penge i de her politikere, som mæler deres kage. Så på den måde, så mæler de hinandens kage hele tiden. Og det er heller ikke noget, der bare er taget ud af det blå. Det er jo noget, vi har set gang på gang i Brasilien. Ja. Og ikke kun i Brasilien for den sags skyld. Men det er det, som gør, at det er rigtig svært at få lavet de her globale retningslinjer, som skal til for, at vi får gjort noget ved den globale opvarmning. Ja, fordi det er jo hele tiden det her med det korte sigt og det lange sigt. Og vi kan jo godt sige, på den korte bane, så kan det godt være, det er nemt at gå ned og købe en halv liter flaskevand, fordi det er lettere end at gå hen og tage et glas og drikke fra hanen. Men på den lange bane er det jo noget af det, der virkelig også sætter alle ting under pres. Og det samme gælder jo der. På den korte bane, så kan man jo godt se, i min livstid, de næste 30 år skal jeg bruge så mange millioner, så det kan jeg lige lykkes for mig, men på det lidt længere sigt. Ja, og der er det jo bare, at kapitalismen i det hele taget er jo baseret på grådighed. Ja. Og det ser man jo desværre i eskalerende grad, jo flere penge folk de får mellem hænderne, jo mere grådigt bliver det. Og det er det, som ligger til grund i høj grad for det, vi ser op i Amazonas, at Bolsonaro, han udtalte også på et tidspunkt, han var faktisk ikke særlig interesseret i at gøre noget ved den her illegale guldgraver-kultur, som var. Nej. Fordi der er så mange rige materialer dernede i undergrunden, og selvom, hvorfor skulle han forhindre folk i at udnytte den? Ja. Og de her penge, de kommer jo ind i økonomien, uanset hvordan. Ja. Og det har jo så bare nogle gennemgribende konsekvenser, fordi guldgravkulturen, de bruger masser af kviksølv, og det ryger ud i hele flodsystemet, som så ødelægger fisk og alt, hvad der lever i vandet. Men det går jo også ud over alle de indfødte indianere, som lever deroppe, fordi de lever jo i stor udstrækning af de her fisk. Ja.
Og kviksølv, det går jo så ind og ødelægger deres nervesystem, og mange af dem, børnene bliver født evnesvage på grund af det. Ja. Så der er det igen nogle af de mennesker, som egentlig ikke er skyld i klimaforandringer. Ja, som det går hårdest. Så det går hårdest ud. Og det er jo i virkeligheden, som det du gør hele vejen igennem, det er, at du viser dem, hvor det går hårdest ud over. Dem får vi lov at lære at kende, og vi får et indblik i det, fordi det kan være meget nemt, du fortæller os sådan, jamen det er de der indfødte, det sker sådan med, at vi kan jo i princippet være ligeglade, for dem kender vi jo ikke, men det får vi jo så lov til. Ja. Og det har været hele min pointe gennem hele serien, og vil fortsat være det, at vi får et indblik i de mennesker, som, jamen det er bare de andre. Mm. Jeg vil gerne have, at folk de lærer dem at kende. Ja. Men hvad kan vi gøre, Torben? Hvad er det, vi kan gøre? Nu vi går hjem her og have det rigtig skidt og være deprimeret, selvom solen skinner. Det var det altså. Hvad skal vi gøre? Hvad er det, vi skal lade være med at gøre, kan vi også sige? Jamen, jeg er jo faktisk i den holdning, at som individer kan vi ikke gøre frygtelig meget. Altså, vi kan godt gå ud og købe økologisk. Vi kan godt gå ud og sætte et solcelleanlæg på taget, men i bund og grund, så ved vi jo ikke som individer, om det har den helt store forkromede resultat eller ændring på noget som helst. Vi er nødt til at insistere, at politikerne de kan tage de her emner op og prioritere dem i forhold til alt muligt andet. Ja. Og så tror jeg også, vi er nødt til at acceptere, at det kræver en helt gennemgribende forandring på den måde, vi tænker vores tilværelse på. Mm. For ellers så kommer vi aldrig i land. Nej. Eller i mål. Så hvis vi skal ud og ændre på vores forbrugsvaner, nedsætte forbruget, og vi skal ud og lave cirkulær økonomi, jamen så kommer vi helt sikkert til at kigge ind i en recession også. Ja. Og det er vi nødt til at acceptere. Vi er nødt til at acceptere, at vi kan ikke blive ved med at vækste. Vi er nødt til at ændre på den måde, vi agerer på. Vi er nødt til at måske kigge på vores familier, at i stedet for, at vi har et samfund, der hele tiden passer på vores ældre, jamen så gør vi det selv, så skaber vi større hus, ligesom man måske faktisk gør i Mellemøsten, hvor hele familier bor sammen i flere generationer. Ja. Og jeg tror, det er den vej, vi er nødt til at kigge på. Så et paradigmeskift væk fra kapitalisme og væk fra individualisme og væk fra det, vi faktisk har arbejdet os hen imod de sidste 100 år. Det tror jeg, men jeg har jo ikke løsning på klimakrisen, skal jeg skynde mig at sige. Altså, jeg kan bare se, at den måde, vi bliver ved med at fortsætte på, har jo ikke nogen gang på jord, og i dag så hører vi politikerne, som har klimaløsninger, som handler om teknologiske landvindinger. Og det er jo teknologiske landvindinger, som mange af dem findes slet ikke endnu. Man har nogle idéer og nogle tanker og nogle opfindelser på tegnebrættet, men hvis man skal op og lave dem i stor skala, så er vi altså mange år ude i fremtiden. Ja. Og det vil være alt for sent at gøre noget ved det på det tidspunkt. Ja. Plus det, at når vi nu kigger på, at vi skal have solceller, vi skal have vindenergi, og vi skal have elbiler, og vi skal have det ene og det andet og det tredje. Jamen, jorden indeholder slet ikke alle de ressourcer, der skal til for, at hele verden kan blive omstillet på den måde. Der er jo ikke lithium nok i undergrunden, der er jo ikke silicium nok i undergrunden, kobber nok. Så hele den omstilling er en dråbe i havet. Ja. Ja, plus at den skaber jo også nogle konflikter i forhold til, hvilke lande er det, der sidder på de råstoffer. Det gør den også, ja. Så det eneste, vi kan gøre, det er faktisk at tale om det. Og sætte spot på det, og blive ved med at tale om det. Og vi er jo inde og snakke om lidt, der er jo rigtig mange, som spørger mig, er der håb i de her bøger? Er der håb i klimakrisen? Og jeg har nogle gange lidt svært ved det begreb håb, fordi det var et af de første begreber, jeg stødte på, da jeg fik den allerførste anmeldelse af Mali. Der var anmelderen utrolig positiv over for hele bogen, og hun skrev så, men husk at give os håb i det næste, du skriver. Det jeg sagde, det var, husk at give os noget musik. Du skriver musik, ja. Eller siger musik. Og den tog jeg lidt til mig, fordi hvad er håb? Ja. Og jeg begyndte at læse lidt mere om, hvad ligger der bag det her med, hvad er det egentlig, vi skal være håbefulde omkring? Og
noget af det, jeg kom frem til, det er, at mange af de forfattere, der skriver om håb, de baserer det på, at verden har været i kriser før. I store kriser før. Der har været den sorte død, der har været den spanske syge, 1. og 2. verdenskrig og corona og så videre. Vi er altid kommet ud på den anden side. Ja. Og hvordan gør vi så det? Det jeg tænker, det er, jamen, er det vi skal håbe på, at vi kommer ud på den anden side, og at jeg ikke dør på undervejs. Ja. Fordi der var jo mange millioner mennesker, der døde undervejs i de kriser. Ja. Så hvis det er det, der er grundlaget for håb, og at vi derfor ikke behøver at bekymre os så meget, som vi gør, så ved jeg ikke om det. Så synes jeg, det er et falsk håb. Men det, der er ved det, og det, som du faktisk skriver frem her, det er jo de intermenneskelige relationer, ikke? Og det er jo også det, der gør, at vi overlever de kriser som pesten, at der er nogen, der trods alt siger noget til nogen, tager nogen ind. Og det er jo faktisk også det, der sker i Himmelfloden med Josés mor, som han har forladt. Og hun, igen spoiler alert, der kommer jo simpelthen faktisk et nyt barn ind i hendes stald, som hun tager sig af, selvom hun jo intet har at give af, end ikke vand. Men så tager hun så faktisk af det barn. Ja. Og det er jo der i håbet ligger, at vi som mennesker også passer på hinanden og hjælper hinanden igennem. Og det er jo derfor, det er så vigtigt, at vi lærer de her karakterer, selvom de er fiktive, at kende. For lige pludselig, så kan vi jo godt få en relation til et også ubekendt menneske i Sao Paulo. Det er jo det, jeg håber på med mine bøger, at det håb, jeg bringer i dem, det er, at folk, de, som du siger, får relationer til andre mennesker, end dem, som lige er vores naboer. Ja. Fordi vi har jo en tendens til, at vi vil gerne hjælpe dem, som bor lige ved siden af os. Dem, der bor over på den anden side af gaden, ja, måske. Ja. Dem, der bor i villakvarteret næsten ved siden af, dem har vi ikke så meget at gøre med. Og så videre, og så videre, og så videre, ikke? Og så jo længere væk vi kommer, og jo større den kulturelle forskel er, jo mindre har vi egentlig lyst til at hjælpe dem. Så vedrører de ikke rigtig også mere. Men i den her krise, den er global, og vi er nødt til at indse, at det er alle sammen mennesker, vi har med at gøre, på godt og ondt, og vi er nødt til at snakke det samme sprog. Ja. Ja. Er der nogen spørgsmål? Er der noget håb? Jeg synes det. Har I nogen spørgsmål? Er der noget håb? Ja. Det er godt. Jeg synes, I skal gå hjem og læse bøgerne. Eller hvis I ikke har tid til at læse, så lyt dem. De ligger som lydbøger. Og fortæl naboen om det. Og alle I måske kender, at der findes nogle bøger, som lige perspektiverer. Og nu er vores team gået. Ja. Så jeg vil bare sige tusind tak for, at du tog den lange vej. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Ja. Det er altid en fornøjelse. Ja. Og der er Læsekrogen live igen i oktober. Et eller andet i 20'erne, en torsdag formiddag igen. Og der er det lokale forfatter Birgitte Jørkov, der fortæller om hofmesterinden, som er en meget, meget spændende beretning under Grevens Fejde. Og der synes jeg også, I skal komme, fordi hun er en meget spændende dame. Så ja, tak fordi I kom.